Hej børn. Har I nogensinde hørt om potensfunktionen? Nu skal I høre. Student, there's no need to feel down. I said student, pick yourself off the ground. I said student, cause you're in a new unit. There's no need to be unhappy. Yeah, student, there's some things you should know. I said student, when your grades are real low, you can sing this in. I'm sure you will find many things will come to you. Hej, vi har fået tildelt potensfunktionen, og den er jo stadig ved f af x er lige med b gange x i a det. Og her har vi opsat et koordinatsystem, der fortæller a's betydning, altså når a er lige med 0, så er det konstant. Når a er lige med 1, så er det en lineær funktion, som går igennem O-eren. Når a er større end 1, så er den stigende. Når a er mellem 0 og 1, så er den stigende, men den er mindre stigende. Og når a er mindre end 0, så er den aftagende. Ja, og så vil vi starte med at bevise a. Ja. Og for at bevise a er det nødvendigt, at der skal være givet 2 punkter. Og i det her tilfælde hedder det x1 og xy, og punktet x2 og y2. Man starter med at stille det op over hinanden, så der står x2 over x1 er lige med x2 i a det delt med x1 i a det. Og så tager vi på potensreglen, som er skrevet ved a i kugle over b i kugle er lige med parentes a delt med b i kugle. Og det giver os denne, som I kan se, som er y2 divideret med y1 er lige med parentes x2 divideret med x1 i a. Så har vi indsat de aktuelle variable. Og så tager vi logaritmefunktionen, Så vi ophæver potensen. og derfor bruger vi logaritmefunktionen, der hedder log a i x det er lige med x gange log i a det. Og dermed kommer formlen til at se ud som det er log i y2 over y1 lige med a gange log parentes x2 over x1. Og så går vi herover, og så skal vi isolere a, og det gør vi ved at dividere med x log x2 divideret med x1 på begge sider, hvilket på den her side ophæver, fordi vi ligesom sætter det her med, så ophæver det hinanden, og så bliver resultatet, at der står den her, hvor det er log y2 divideret med y1 over log x2 divideret med x1. Og dermed kan vi igen bruge en logaritmeregneregel for at vi nu kan opstille formlen som ideelt, så vi kan få det endelige resultat, den endelige formel. Og den hedder log a over b lige med log a minus log b. Og her kan vi så indsætte y2 og y1 over x2 og x1. Og dermed får vi det endelige resultat. Is an x equals 1y. A function is an x equals 1y. For at vise, hvordan man kan bruge potensfunktioner i den virkelige verden, så har vi valgt at kaste et objekt, som jeg har sendt film med igennem lidt. Og det er så ikke ikke selve objektet, man skal tænke på. Det er energimængden, som stiger på den her måde. Og det kan så beskrives ved hjælp af potensfunktioner. 1y. Domain input x values you have, and range output y values you find. A function is an x equals 1y. A function is an x equals 1y. Domain